Hej og velkommen til den her vlog. I dag vil jeg vlogge, at vi skal om til min farmor. Så det. Nu skal vi simpelthen ud og lave morgenmad. Ude i køkkenet. Så finder jeg bare lige noget morgenmad frem. Så er vi færdige med at spise den første portion. Nu skal vi have nogle yoghurter. Og her bagefter vi har spist vores yoghurter, så skal vi ud og løbe. Så nu er vi ud og løbe. Mig og min kameramand. Og nu vil lige være det ud og løbe, så nu skal jeg spille noget Fortnite på min MC der. Fortnite. Bomb shotgun. Nu skal jeg til at pakke tøj, fordi vi skal om til min farmor i dag, fordi der er sommerferie. Og nu har jeg simpelthen fundet noget tøj og ser lidt YouTube, så... Okay, nu er vi simpelthen kommet om til min farmor, eller vi har lige spist småkager. Så jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal lave bagefter, men det finder vi ud af. Okay, nu har vi lige spillet Roblox, og vi skal snart til at lave aftensmad, tror jeg. Så nu har vi lige spist, og jeg vil sidde og redigere lidt video, så det. Så nu har jeg redigeret. Og nu har jeg fået noget antisk maske på. Og den skal sidde der i 25 til 30 minutter, så det er lidt lang tid, men det hjælper. Og jeg har fået mit overskæg af. Husk at like, subscribe og kommentere.